Hej og velkommen til Sky i flaske. Du skal bruge en tom flaske og en gummidut, lidt håndsprit, lidt vand og en pumpe. Nu er vi klar til at gå i gang. Du putter lidt sprit i flasken. Og tilføjer lidt vand. Du blander tingene. Du har tilføjet sprit for at få skyen til at komme frem og vise sig lidt mere klart. Du tilføjer gummidut på pumpen og låser. Nu putter du gummidutten godt fast i flasken og holder godt fast. Nu er vi klar. Du tilføjer højtryk i flasken, og temperaturen stiger. Vandet fordamper. Det, der sker om lidt, er, at når lavtrykket blandes med højtrykket, binder vandmolekylerne sig til luftmolekylerne og kondenserer, og dermed kan man se en sky. Hold godt fast. Sky i flaske. Nu tilføjer vi højtryk i flasken igen. Og som I kan se, skyen forsvinder. Temperaturen stiger. Lufttrykket bliver højere. Og sky i flaske.